ikke slået alarm til. Du havde glemt at slå alarm til i går, da du tog hjem. Ja, 100%. Hvem som helst kunne have været direkte inde i køkkenet. Det er en menneskelig fejl. Ja, men det er en menneskelig fejl, der kunne have kostet alt for meget. Det er en så ja, men jeg kan også se, der kommer nogle kunder. Smut med dig! Højt dyr. Sikkert efterårsvejr dag i dag, hva'? Ja, det er så flot. Ja, så er det godt, at vi skal på restaurant Sande Dag i dag. Ja, jeg håber, det bliver noget rigtig god mad. Ja, Goddag, velkommen til restaurant Sande Dag. Mange tak. Skal jeg vise fremme? Helt der. Det er lige hernede. God led i bordet i dag. Ja, så skal jeg slakke. Ja, tak. Nej, ja. Ja, den er lidt svær, den mærker. Ja, hvor skal vi så sidde henne? Det er lige her, jeg skal sidde. Ja, tak. Bare så lidt. Så er der lige sådan tur. Tak for det. Jeg har fundet, hvad I kunne tænke jer. Ja. Jeg kan godt tænke mig sådan en hjemmelavet burger med fedter til. Ja. Jeg kunne godt tænke mig en parisbøf. Ja. Hvad skal jeg drikke til? Jeg vil gerne have en stor fadøl. Ja. Jeg kunne gerne tænke mig et glas cola. Ja. Det er i orden. Slå på den der. Så her, Benjamin. Jeg skal bruge en parisbøf, og jeg skal bruge en burger på fredag. Er du klar? Det er fint. Det er fint. Ej, min bøf, den er så kold. Jeg har altså fundet hår i maden. Jeg sender lige til hånden. Prøv her, Benjamin. Jeg har fået klager. Der er hår i parisbøf, og den bøf, den er tør. Kraftedeme! Det der hår, det er ikke mit. Og den der bøf, den er lige kommet af panden. Hvad snakker du om? Det er mig, der tager skrald for. Det er din skyld, det her. Men jeg gjorde det der! Du kan kraftedeme ikke komme her og lave mad. Lort, det her kommer vi aldrig igen, da. Jeg har godt nok forventet noget bedre. Ja, det havde jeg godt nok også. Det beklager jeg rigtig meget. Men I får selvfølgelig en ny, og så giver vi en dessert til jer. Det var godt nok. Okay. Det lyder godt. Det vil vi glæde os til. Ja. Jeg vil gerne bede om regningen. Ja, selvfølgelig. Nå, skat. Hvem skal så betale regningen i aften? Det tror jeg, du skal. God mand. Nå, okay. Så er det lige sådan en her. Puh. Og hvad skal den skulle være? Ja, vi skulle jo sende det der tilbage. Ja. Så du skal sgu nok ikke regne. Nej, vi skal hjem og sove. Nå, så du er træt, eller hvad? Tak for det her. Det var altså lidt. Kom med en god aften. Tak lige med. Ja, så må du jo købe noget pænt til dig selv.